Jeg har lige talt med en kunde, som ønsker at få lavet en webshop, og det jeg skal gøre, efter at jeg har lagt røret på, det er, at jeg skal ind og oprette et nyt lead i ClickMate. Det gør jeg ved at vælge nyt lead. Jeg går ind og finder kunden, jeg lige har talt med. Det er Søren Supercykler. Og som jeg sagde, så ønsker Søren en webshop, hvor han kan sælge sine cykler, så jeg skriver her webshop til cykelforretning. I beskrivelsen kan jeg lave en lille beskrivelse, altså et resumé omkring hvad Søren og jeg har talt om, og det skriver jeg ind her. Jeg sætter en forventet budgetsum på, og i den der hedder næste type vælger jeg tilbud, som er den næste form for kontakt jeg skal have med Søren. I dag er det den 10. og jeg forventer faktisk også at kunne sende tilbuddet ud den 10. Og den næste bruger, det er den som skal sørge for at tingene kommer ud, og det er Palle Pixel Dribler, og vi trykker her OK. For at se om vi har oprettet vores lead rigtigt, kan vi gå ind i mappen salg, og så kan vi vælge den der hedder lead start, og her kan vi så se Søren Supercykler ligger her i en lead oversigt, og vi har nu mulighed for at fortsætte vores lead blok.